Nu er det tid til TV-avisen med vejret. Klokken er yeah. I dag har vi noget mere nyt om den meget mærkelige krokodille fra sidste udsendelse. Tjek det på Kanal Dum. Søg Kanal Dum. Du finder den altid. Det er bare et stempel for helvede. Men det er nyt. Og vi har en bog. Det går stykker. Og vi har en bog for spil. Lær om geografi, Danmarks spil. Danmarks spil. Ja. Det bliver det. Nå. Og så er der sådan noget. Lys. Det ser åndssvagt ud. Der er kæmpe meget lys på den der skærm der. Pisseåndssvagt. Det synes jeg også! Ja, det synes vi nok alle sammen. Nemlig. Ja, og vi har en mus. Jeg skal skrive væk. Og vi har en ja, vi har faktisk mange ting herinde nu. Jeg har en dejlig pæn mand. Han er død. Han er død. Nå, lad det. Nå. Ja, men jeg tror faktisk ikke, vi har mere for programmet lige nu. Videre til vejret. 2 sekunder. Vi skal lige gøre klar. Jeg har en hund, og jeg skal vise vejret i dag. Først, der har vi en sol. Det er de hvide papir. Det skal skrive. Der er ikke sol i dag. Og så har vi en sky. Og så har vi en sky. Ja, det er godt. Der er ikke sky i dag. Og så har vi noget meget dårligt vejr. Den lille blå. Det er min blå, det er min hånd. Og den kan også. Det bliver. Der fløj den væk. Ja, det var så bare ærgerligt. Det var alt for i dag. Men nej, så må jeg faktisk sige nej, for det var det faktisk ikke helt. Vi har faktisk også noget nyt. Vi vil faktisk gerne vise min mund. Jeg har en monster inde i min mund. Hjælp! Jeg er lige væk tilbage. Jeg har et monster inde i min mund. Slut, farvel. Farvel. Ja, farvel. Jeg har et monster inde i min mund. Se selv. Den har lagt æg. Ind i min mund. Han er sindssyg. Stop video.